Goddag og velkommen. Vi lavede i går et afsnit, som blev lidt sent på natten og sådan noget, men vi synes, der har en vis kvalitet alligevel. Så hvis I kigger med, så kunne det være fedt. Håber I nyder det. Ses. Hvad er det, der bliver nok en ny Midnight Special. Vi er blevet sultne, så jeg har fundet noget pasta op i det her à la carte-skab. Nu er det kogt lidt med noget salt. Ja. Jeg vil bare lige tjekke, om det er ved at være al dente. Det er lige ved at være der. Jeg tror at pastaen er ved at være færdig. Så lad os prøve at hælde vandet fra. Masser af ost, mand. Det bliver lækkert. Jeg er lige klaret en Dario. Det er en ekstra jomfru olivenolie. Kunne man hælde noget mere i, tror du? Ja, det kunne man godt. Altså mere er som regel godt, jo. Det man altid har sagt, er det ikke? Jo, det er i hvert fald det, jeg plejer at sige. Hvor langt er vi nået her? Kræfter ned til akt 2. Det her, det går ned. Men altså, jeg tror, vi bliver knippet i røven, hvis vi kommer herhen, altså. Mens det er varmt, så tager vi lige lidt af noget ost, jeg havde. Og så er det ellers bare at åbne pakkerne med det dertil indrettede ost. Og det passer meget godt, for det er sådan noget smelteost. Hvor mange har vi liggende dernede nu? Lige nu har vi 2 liggende nede, eller 3, det kan jeg ikke huske. Så nu har vi så nok 2, 3, 4 stykker liggende hernede. Nu har vi nok sådan 3, 4, 5 stykker nede i. Og nu fører jeg ikke til nede. Vi har, jeg tror, 6-7 stykker. Så er det bare... Er det sådan, man gør? Ja, så ruder man bare lidt rundt i det, sådan set. 6-7-8 stykker ost, så fyrer vi noget. Vi skulle nå til anden akt, ikke? Stadigvæk. De der archers der, de bliver med at skyde lort på os, altså jeg ved ikke, hvad det er, de vil. De kan få med sådan en klub, der skader 2-6 i damage i anden akt, altså det er ikke en skid, altså. Hvad er du så gang i nu her, Alexander? Bare ketchup. Som sagt, så den her, eller det har jeg ikke sagt før, men nu er den i hvert fald tom, den er, som I kan se, ganske tom. Måske kan man lige squeeze lidt ud, men altså det bliver ikke meget i hvert fald. Det er faktisk, det er luft, det er ren luft, der kommer ud. Hvad er det nu, det hedder? Men vi har noget sweet chili sauce, som jeg tænker vil give en god smag ned i. Det brugte vi også i et andet afsnit. Ja, det er faktisk den samme bøtte. Så det er bare lige med at fyre lidt af det i. Jeg ved ikke hvor meget. Du siger stop måske. Bare give den gas, tror jeg. Så tror jeg bare, vi tager resten. Vi lige så godt få tømt ud i det her à la carte-skab. Og så tænker jeg ved det ikke. Altså så må jeg bare rette mig. Men noget Worcestershire sauce. Hvad er det? Det er sådan noget her. Engelsk sauce. Kan jeg lige tage en Lige snip? dufter. Jeg vil ikke sige nej. Så lad os prøve at fylde det. Men jeg vil også sige, pas på. Hvad er det? Noget pasta med noget ketchup, er det ikke fint nok for os? Jo, men der var ikke nok ketchup, det er derfor jeg prøver at redde retten, dude. Ja, men der er ikke meget ost og sådan noget, meget sovs og... Kritikerne, ikke? Altid kritikere er der ikke ganske gode med. De kan ikke bare tage imod med. Nej, det er ikke nok for dem, det er gratis. Når det hedder, vi sidder som 4 sultne hunde og spiser, hvad det nu det hedder, lidt spaghetti fra en... Har du fået en god bid, Luca? Ja, det ser sådan ud. Vi kan lige prøve at teste en gang. Den ser i hvert fald god ostet ud. Cheesy der.
Man kunne kalde det, altså indtil videre så ingredienserne, det er timian, sursødsauce, engelssauce, ketchup og ost. Jeg kan ikke smage den sur sovs, altså. Ja. I fællesskab blev vi enige om, at der skulle lidt mere salt på den lækre italienske pasta. Jeg synes, det er med strøg. Lidt sådan noget her. Så blander vi. Så hvordan du gør sådan her. Så bland det godt og sådan grundigt. Har jeg lært, at olivenolie bringer vidunder til retten. Nu vil jeg hælde lidt mere på igen. Ikke for meget, men... Jeg tror, at det vil give en god smag, at vi putter det på, fordi at før var det tørt, men nu tror jeg, det bliver mere sådan, hvad skal man sige, fugtigt. Slimet. Hvad jeg smager her? Eftersom pastaen og på den måde også gør det mere tørt i det. Cheese. Rykker. Jeg ved ikke, om den skal gøre mere salt igen. Det vil... Jeg synes bare, det er lækkert, når man lige får et saltkorn. Altså, så fik du lige oste. Tag poison damage, tror jeg. Ja, poison eller lightning, vil jeg sige. Eller cold. Hvad det hedder? Nu har vi spist vores mad. Og nu vil vi gerne slappe af selvfølgelig og slå mave. Så, og nu er det jo ikke verdens største rum det her. Så der tager vi en topmadras. Det er, nu er det sådan nogle andre fif, vi får, ikke? Nu er det ikke madfif. Så tager man lige sådan med sin ven her en topmadras. Og bare sådan fyrer ned på gulvet. Bare propper den ned blandt alle tingene. Hvor der nu er plads. Og så har man sådan set 2 senge i stedet for 1. Følg med om lidt, når I skal se, hvad vi skal se. Der var en med det der over i mutter. Fedt, mand. Vi er kommet frem til, at vi vil se Spider-Man Animated Series på engelsk selvfølgelig, fordi det forstår vi alle sammen godt nu. Er det det, vi skal se, eller hvad? Ja. Det vi skal se. Okay, god stil. Hvad er sæson, er vi er i noget til? Jeg har set mig. Jeg vil gerne se for sæson 1. The apple far from the tree. Nej, det var min bærbare computer, det der. Scientists, but the most promising discovery, Prometheus X. This new isotope is among the samples Colonel Jameson found on the newly discovered asteroid. According to preliminary... Ja, tak fordi I så med. Jeg håber, I nød det. Husk at comment og subscribe. Og ja, hvad den der hedder, ha' det godt til vi ses igen. Tak for at I så med. Ja.